det fedeste, det er jo at have super, super travlt. Og man springer rundt, og jeg har brug for hjælp af Bettina, og Bettina, og Bettina, jeg skal lige, og jeg skal lige. Hun bringer liv i værkstedet. Hun laver helt så sjov med et eller andet. Hun forklarer det, indtil du forstår det, og så om det er så tiende gang, så er det tiende gang. Det er det, jeg synes, der gør Bettina særlig. Det er vigtigt, at min faglige stolthed, den skinner igennem, sådan så jeg kan smitte de her unge mennesker med det, alt det her. Jeg synes, der bare er super, super fedt. Du har haft løfteelektroden. I det, du har antændt den, så har du haft løftet den til din lysbue. Den har været for lang. Sådan så er slakken, den er kravlet ned under din trænse. Jamen, jeg har en forventning om, at de har valgt det her, fordi de rigtig, rigtig gerne vil. Hvad er det, jeg stopper til der? Selv velkommen. Udenbart nej. Jeg ved ikke, hvad der sker. Nå. Den her. Kør langsomt. Når du tror, du kører langsomt, så kører du lige lidt ekstra langsomt. Men jeg kunne godt tænke mig, at du lige lagde den streng her, og så kører langsomt. Og så kigger jeg lige på den bagefter. Og mange gange, hvis man har en lærer, man kan forstå, og man klinger godt med, jamen, så er det klart, så kommer du hurtigt igennem tingene, og du forstår det, og så sidder det der bare. Jeg synes jo, det er lige til, fordi at man er jo nødt til at gribe eleverne an der, hvor de er. Hun viser det som en virkelig, okay, nu kan jeg se, det er sådan her, det skal gøres, ikke også? Hvis de er gået kolde i værkstedet, og de simpelthen ikke kan få motivationen op, jamen, så får de lov til, hvis det er, at de skal have svejst et eller andet på deres udstødning på knallerten, jamen, så får de lov til at tage udstødning med i værkstedet. Som oftest, så er det jo de elever, som har lidt svært ved tingene, som skal bruge noget ekstra motivation. Og så finder vi ud af ved fælles fodslag, jamen, hvor er det helt præcis, at den enkelte elev har brug for noget ekstra motivation. Ja, det er fint. Super. Super. Også den anden side. Den anden side hurtigt. Super. Slut. Og så skal den bare stå der og stå. Jeg rører den fandme ikke. Det er vigtigt for mig, at de kan se, at jeg respekterer dem. Ja, men det er fint. Nej. Og den skal bare lige sådan strammes. Den skal bare lige håndteres. Hvad? Den skal bare lige håndteres. Selvom at jeg er en kvinde, så kunne man godt formode, at jeg var lidt mere blød, men det er jeg absolut ikke. Jeg har været en mandefag i 22 år. Det er hård styring med mosters bløde hånd, og det er sådan, det skal være, synes jeg. For der skal være plads til alle. Jeg synes simpelthen, det er så fedt, at man sætter den der lille spire i de her unge mennesker. For at det er det her, jeg vil. Det er det her, jeg vil. Jeg vil være rørsmed, eller jeg vil være industritekniker, eller jeg vil være kleinsmed, eller svejser, eller hvad nu det kan være. Og de kommer og siger, Bettina, jeg har fået læreplads. Så er man jo fandme nærmest ved at give dem en stor krammer og sige, hvor er det fedt, hvor er det fedt. Og det synes jeg simpelthen, det er noget af det fedeste i hele verden. At man ved, at man har været med til at forme de her unge mennesker og få dem ud i erhvervslivet og ud til noget, de synes, der er smadret fedt. Det er det bedste i hele verden. Det er det.